Det er en vigtig del af den biodynamiske tanke og den biodynamiske landbrugsform at have det sociale med, og ikke kun fokusere på produktion, men at have hele, altså hele samfundets problematikker eller udfordringer med, og også bidrage til at løse en social opgave. Ikke kun producere fødevarer, men også være med til at hjælpe mennesker, som måske har brug for noget ekstra. Her på Nørregård har vi udover landbrug også to institutioner. Vi har Bernards Hus for voksne, sent udviklet. Der er plads til 7 beboere. Og vi har børnehaven Høkassen med plads til 17 børn fra 1 til skolealderen, som har halvdelen af stuehuset og halvdelen af den gamle gårdhave som legeplads. Beboerne i Bernards Hus indgår i landbrugsdriften og hjælper med forfaldende arbejde i grøntsagsproduktionen og hos køerne. Børnene i børnehaven er ikke med på gården til hverdag, men har deres egen lille have, hvor de kan være i fred og ro og har mulighed for at følge med i arbejdet på marken og tage ture ud sammen med en pædagog og kigge på dyrene eller os, der arbejder i marken. Så vi er jo meget glade for, at vi kan være her på en bondegård. En gård, hvor der er dyr, og hvor der bliver dyrket grøntsager, så man har det hele spektrum af en bondegårdsliv. Sådan en gård her, der er bare hele tiden aktiviteter og gøremål, som er meget meningsgivende. Det er meget meningsgivende at dyrke grøntsager, putte små frø i jorden og se, hvordan der vokser en gulerød ud af det, og få den til frokost på bordet. Og det er nogle oplevelser, vi er meget interesseret i at give vores børn med. Og det er meget nemmere i sådan et miljø på en biodynamisk driven gård, og børnene kan være med på sidelinjen. Ikke at de er med i produktionen, men de er med på sidelinjen på oplevelsesplanen. Og alle de sanseoplevelser, som bliver muligt på grund af det, det synes vi er en meget grundlæggende pædagogiske ting, vi vil give børnene med, som vi betragter som en grundsten for deres fremtidige liv. Grunden til, at vi både har institution for voksne sent udviklet og børnehave, er fordi vi gerne vil have mennesker ind på gården i forskellige livssituationer, som hver især bidrager til det sociale lige her på stedet med deres eget, med det sted, de nu er i livet. Lige nu er der 5 beboere fra Bernards Hus, som har deres daglige arbejde i landbruget, og de er med hver især 4 dage om ugen fra 8 til 4 med pauser til middag og formiddag og eftermiddag. Og der arbejder de sammen med os andre her, så de indgår i arbejdet, hvad der nu foregår lige netop den dag, de er her. For mig er det jo personligt, at det er vigtigt, at der er et liv på gården, og at jeg kan holde kaffepause sammen med også medarbejdere, som ikke er landmænd, men som måske for eksempel har et pædagogisk arbejde, og jeg kan høre, hvordan deres hverdag er, og de kan høre, hvordan min hverdag er. Det giver mig rigtig meget at have den udveksling med det øvrige samfund, og ikke at det er landbrugsfagligt hele tiden. Se lige den. Fie har den ved at falde i søvn der, her. Ja. Altså, det er jo sådan en form for terapi, tror jeg, at følge kyllingen, der kommer ud af ægget og bliver til en høne, og selv begynder at lægge æg en gang. Og følge med i de der cirkler. Jeg oplever i hvert fald, at det er meget vigtigt for beboerne, lige så vigtigt som for alle os andre, at have noget at stå op til om morgenen, som giver mening. Og jeg har, altså, der findes jo beskæftigelsestilbud, hvor man egentlig mest får tiden til at gå, måske. Altså, man er der for at få tiden til at gå, men her er det jo den omvendte verden, at vi har nogle meget vigtige opgaver, og så får vi lov at være med på dem, og det vil sige, at der er brug for os alle sammen, der er brug for vores hænder. Mine, såvel som Lauras eller Fies, og de bidrager alle sammen i større eller mindre grad, og det tror jeg, det er meget vigtigt at have den, at man kan have den følelse inde i, at man er, altså man, der er brug for en. Og det mener jeg, det er det, vi kan give dem her, som er anderledes end
end måske nogle kommunale tilbud. Vi dyrker jo mange forskellige afgrøder, ikke? Hvor vi dyrker grøntsager. Altså, det er jo klart, det er noget andet, hvis vi dyrkede mange 100 hektar med korn og sad i hver vores traktor, så var det ikke så oplagt at have senudviklet med i arbejdet. Men her, hvor vi meget arbejder med vores hænder også, og på jorden, der passer det rigtig fint ind. På Nørregården og i det biodynamiske er mangfoldighed et meget vigtigt ord. Det er også naturens måde til at udbalancere det her, og altså mangfoldighed. Forskellige planter har symbioser med hinanden. Forskellige dyr har symbioser med hinanden, og planter og dyr har symbioser. Og der er det også vigtigt, at vi har forskellige mennesker, som kan have symbioser med hinanden og påvirke hinanden. Og påvirke jorden og dyrene og planterne. Giver en masse synergieffekter, som er vigtige for hele vores samfund, tror jeg, for menneskeheden.